Hver dag bliver en familie ramt af sukkersyge, for mindst et barn i Danmark får dagligt stillet den diagnose. Det her er kurven over de seneste 16 år. Den viser, hvor mange børn, der har fået diabetes type 1, som sygdommen også kaldes. Og som I kan se, så er der sket en voldsom stigning, og man ved ikke hvorfor. Velkommen til dig, Freja, og du har taget dine forældre med. Også velkommen til jer. Tak. Du fik stillet den diagnose for 1,5 år siden, Freja, og du kan ikke lide, man kalder det sukkersyge. Hvorfor ikke? Fordi det lyder som om, jeg er syg, når man kalder det sukkersyge. Og det føler du ikke, du er? Nej. Hvad så? Hvad føler du så, det er? Jeg føler bare, altså jeg er frisk af det hele, så... Og du har altså lært at leve med det de sidste 1,5 år, og du går blandt andet rundt med en dims i lommen, som du lige har lovet, du gerne vil vise mig. Må jeg se den? Ja. Hvad er det? Det er en pumpe. Vi kan prøve for eksempel, og hvis du prøver at holde den her vej, og så er det så sådan noget med, at hvis jeg nu giver dig et stykke slik for eksempel. Ja. Hvad gør du så, hvis du tager sådan et stykke slik her? Så taster jeg kulhydraterne ind, og så får jeg så lidt insulin. Du skruer simpelthen ind, hvor meget du mener, og du ved, at sådan noget stykke slik her er i kulhydrater. Ja. Så fortæller den, hvor meget insulin du skal have. Ja. Og så er der sådan et, vi kan kalde det kabel, hvad det nu det hedder. Ja, heldig. Hvad er nu sådan et her hedder? Ledning. En slange? Ja. Vi kalder den en slange. Den er sat til din krop, og så får du simpelthen insulin. Ja. Jamen, hvordan har det så været for jer? For det var helt nyt for jer at have et barn selvfølgelig med diabetes type 1. Hvordan var det at få at vide? Jamen, det var jo et kæmpe chok, for det kom jo sådan lidt fra himlen. Vi synes jo egentlig, det gik godt med 3 børn, sunde og raske, og da Freja så begyndte at skrænte og blev tynd og tissede meget og drak meget og blev syg, så reagerede vi selvfølgelig på det, og så, da vi så fik stillet diagnosen hos lægen, at Freja havde fået konstateret diabetes, så gik vores verden jo i sort. Altså, hvad pokker var det her? Hvordan skulle vi gribe det an? Og 1000 spørgsmål dukkede op. Ja, vores verden der blev simpelthen kastet i grus. Det følte vi i hvert fald. Det var den følelse, vi kom ud med fra lægen. Og det var Freja og jeg, der var inde hos lægen, og lægen kom ud og sagde, Freja, du har diabetes, sukkersyge, og du skal indlægges på sygehuset. Og der begyndte jeg altså at græde. Og Freja vidste ikke rigtigt, hvad det var, hun gik ind til. Og modsat diabetes type 2, så er det her så er det ikke en livsstilssygdom, og det er altså noget, som man ikke rigtig ved, hvorfor man får det, men der er bare stadig flere, der får den. Hvad betyder det så for jeres hverdag? Jamen, det betyder jo, at vi selvfølgelig skal hjælpe Freja rigtig meget med at måle nogle blodsukker og hjælpe Freja med, når hun skal have insulin til sin mad. Altså, det er kulhydraterne, man tæller. Men det betyder selvfølgelig også, at vi hele dagen, 24 timer i døgnet, jo skal tage nogle forbehold hele tiden og være på forkant, fordi det, der er jo rigtig ubehageligt for en diabetiker, det er jo at få lavt blodsukker. Hvordan ubehageligt er det, Freja? Ved du det? Ja, altså man føler sig lav, og man har ingen energi. Hvordan er det ellers at leve med den sygdom? Selvom du ikke føler dig syg, selvfølgelig. Så hvordan er det i dagligdagen? Altså, nu har jeg jo haft det i 1,5 år, og jeg er ved at vende mig til det. Og nu har jeg fået en insulinpumpe, og det er jeg rigtig glad for. For jeg var ikke så vild med at blive stikket med pinden. Så du er glad for, at du lige kan taste lidt ind i den der? Ja. Og så har du det godt? Ja. Og hvad er der nogle ting, du ikke længere kan gøre? Er der noget, som simpelthen har ændret sig? Nej, jeg synes i hvert fald, at det har ændret sig kolossalt efter Freja fik insulinpumpe. På et tidspunkt, da Freja var på pind, så kunne der godt komme en flødebolle med hjem i madpakken, som hun så kunne spise derhjemme, fordi ellers det kostede et ekstra stik. Hun har måske spist sin mad, og så en halv time efter, så var det en i klassen, der var fødselsdag, så blev der delt en flødebolle ud. Og hvis Freja skulle spise den flødebolle, så skulle hun have taget et ekstra stik. Og så kom den med hjem i madpakken. Nu tager hun bare og taster kulhydraterne på sin pumpe, og så spiser hun sin flødebolle. Lever normalt som alle de andre børn. Det giver en meget livskvalitet. Og man må sige, at det er noget anderledes end det der frygtscenarie, I ligesom troede, og den frygt, I troede, at der ville blive til virkelighed, vi troede faktisk ikke, ferie, hvad nu med ferie? Hvad gør vi nu med børnefødselsdag? Kan hun sove hos nogen? Og så er der følgesygdommene. Altså, det hele tænkt, hvordan kan det lade sig gøre? Kan vi slippe det syge? Og alle de ting og erfaringer har I så skrevet i den her bog her, hvor Freja er på forsiden, helt foran hele familien. Et barn får diabetes. Hvorfor skulle I skrive en bog? Jamen, det skulle vi, fordi at dengang Freja fik konstateret diabetes, og vi var i rigtig krise, der søgte vi informationer. Vi på Diabetesforeningens hjemmeside og fik informationer, men der var ikke samlet et værk, hvor en familie fortæller deres historie. Altså, hvordan er det med parforholdet? Hvordan er det til børnefødselsdag? Hvordan er det med de andre søskende?
Alle de der problematikker, man møder i hverdagen. Der er rigtig mange udfordringer, hvor man egentlig tænker, der må simpelthen være nogen, der har nogle fif, der må være nogen, der har nogle erfaringer, som vi kan bruge. Og det var der simpelthen ikke. Så, Jeg synes, bogen er med til at fortælle, hvordan en diabetikers families hverdag er 24 timer i døgnet. Fordi behandlere og pædagoger og skolelærer, de møder brudstykker af en diabetikers hverdag, men den beskriver simpelthen hele forløbet. Hvordan er det at være diabetikerfamilie? Og den udkommer altså på lørdag, og dagen efter så er der Støt Diabetesdagen, altså en indsamling, hvor I også deltager. Ja, vi skal ud og samle ind i vores lokale landsby. Præcis. Ja. Rigtig god held og lykke med det, og held og lykke med bogen. Og tak, fordi I kom.